Vi har her hos Rise udviklet et plugsystem, der på niveau med andre steder også kan scanne den enkelte vare og dermed sikre, at det er den rigtige vare, vi får ud. Kvalitetssikre, at kunden får det, de har bestilt. Når man kører rundt her på lageret og plukker, så er det effektivt og hurtigt. Du vil også kunne tjekke en beholdning. Du vil også kunne optælle den enkelte placering, hvis du får behov for det, at det ikke stemmer. Du vil kunne gå tilbage og håndtere ordren igen, hvis du har lavet en fejl. Her hos Rise er det op til 30 forskellige kunder, de kan håndtere på én ordre med Multipluk-appen. Efterfølgende vil varerne gå til forsendelsen, hvor man har en consignment-app, der sørger for shipment. Det vil sige, at du får forsendt varerne ud til kunden direkte fra appen. Uden at skal over på en PC eller på anden vis forlade det flow, du er i.